Herfra viser så mit personlige portefølje. Jeg vil lige starte med at vise jer min hero video animation. Den er altså inspireret af new brutalisme, som trender nu. Og det har jeg altså valgt at gøre, fordi at jeg vil gerne vise, at jeg ikke kun laver retro ting og også kan følge med på moden. Så jeg prøver at blande lidt de her motion graphics, jeg har lavet, som er lidt mere moderne, og så ren eventyr på selve det visuelle look på hjemmesiden. Som I kan se, når man hover op i navigationsbaren, jamen, så lyser den op med gylden, som skal være lidt Lord of the Rings, totalt eventyragtigt. Til at starte med, når du scroller ned, så starter jeg så med mine soft skills som det første. Og der er også lidt interaktivt, hvor man kan hover og få lov til at læse, hvad jeg definerer som visionary, hvad jeg definerer mine 4 soft skills, som jeg også har bygget med ikoner, som I kan se, for at fænge brugeren. Yes, og som I kan se, baggrunden, det skal være det her ethereal eventyr look, hvor jeg så har skrevet overskriften og puttet en stroke på, så man stadig kan læse den. Og udover det, jamen så dernæst så kommer også mine projekter så, og som I kan se, så er der en timeline bar, som igen skal, og så trykker vi så lige ind på hjemmesiden, bum, og det er det her ancient look, jeg kigger efter, og så trykker man ind, og så får man lige den der kontrast. Wow, okay, det er også noget moderne her, han har lavet. Det er ikke kun ancient, det er bare det, han godt kan lide, sikkert. Og ja, hierarkisk, der er så en typografisk hierarki med store overskrifter, der er i en eventyrlig stil, og der er skrevet i en eventyrlig stil. Og så nede i teksten, jamen så prøver jeg simpelthen at være lidt mere professionel, men mere normal font for det første, og så også professionel ordvalg frem for de her mere fængende eventyrlige overskrifter. Og hvis vi så scroller lidt længere ned, jamen så kommer vi til en sektion, hvor at der er skrevet om mig, og prøv at lægge mærke til baggrunden. Wow. Yes, der er så igen, der er støv oven på et billede af mig. Jeg har skrevet en helt eventyrlig fortælling om mig selv. Og så har jeg også prøvet at bringe lidt humoristisk ind over ved at sammenligne mig selv med Geoløs fra Joachim von And og Anders And, fortællingen. Og så til sidst, jamen, så prøver jeg at vise mine hard skills og forklare om, hvordan jeg ligesom vil lave min proces, og det er så en hover-effekt, som stopper, når man hover over selve elementet. Og til sidst, så er der en kontakt mig, som igen, shall we unfold the new chapter, det her eventyrlige sprogvalg. Så du er ikke i tvivl om, hvad du får, hvis du vælger mig i en praktikplads. Jeg vil altså gerne lige bringe den her navigationsbar i centrum. Og det er altså et centralt interaktivt element på min side, den her timeline bar, som er en træbjælke. Konstruktionen den er ret simpel. Det er opbygget i en HTML, der blot er fastlåst i en div, og så starter den på 0 i bredden. Magien, den sker der nede i JavaScriptet. Som I kan se her, så har jeg lavet en event listener, der lytter til hver gang brugeren den scroller over i scrollbaren, og så udregner koden så en procentdel ved at tage det antal af pixels, der er scrollet fra toppen af, og så dividerer den så ned på siden samlet scrollhøjde. Så det er så den faktor, man kan ændre på ved at finde ud af, den her SVG-fil, den skal vises henne i navigationsbaren. Og så har jeg så til sidst i scriptet taget den her procentdel og så opdateret den med barens inline til en S tykkelse. Og det gør så, at der sker en glidende animation, når man scroller op og ned, og samtidig kan se den her flotte timeline bar.